Ja, velkommen her til Anapa, badebyen Anapa, hvor den danske presse og landsholdet holder til. Mit navn er Leif Rasmussen fra Jyske Fynske Medier. Jeg står her midt i forlystelsesparken i Anapa, som der er gang i fra morgen til aften, og således også på det her tidspunkt, hvor jeg ved ikke, at det er vel ikke ballongyngere, nej, det er det ikke, kan jeg se her baggrunden. Men faktisk er det allerede sådan, at i morgen tager landsholdet og den samlede danske presse videre til Samara, der ligger 1000 km sydøst for Moskva, sådan 300 km nord for Kazakhstan, hvis det siger jer noget som helst. Og det er en by med 1,2 millioner indbyggere, og er vel mest kendt for, at det var her kosmonauten Yuri Gagarin tog sig en slapper efter at have været den første mand i rummet på en tur i april 1961. Og byen er helt taget kendt for at stå for Soyuz-programmet, som jo var det rumprogram, der fik sovjetrusserne i rummet først. Men egentlig så tror jeg, at de danske fans er mest interesseret i at vide, jamen, hvordan bliver det, når det danske landshold ikke har William Kvist med? Han har jo været udskilt af mange, som mener, at han ikke kan spille fodbold, han kan ikke spille bolden fremad, men jeg hører nu til dem, der mener, at det er lige nøjagtigt sådan en mand, som truppen måske ikke har. En mand, der går ind og lukker ned, når de andre er ved at etablere et angreb. Altså en mand, der kommer på tværs på de rigtige tidspunkter og stopper angreb, kontraangreb fra modstanderen. Samara er kaldt Ruslands New Orleans, fordi Volga-floden skærer lige igennem byen, og der skulle være nogle fantastiske promenader, som vækker mindelser om Stockholm, som jo igen bliver kaldt det nordiske svar på Venedig, og sådan kan man blive ved. Jeg er spændt på at se, hvad der sker her ved danskernes lukkede træning her. Altså, de har jo meldt ud, at det bliver Lasse Schøne, der spiller defensiv midt sammen med Delaney mod Australien. Og det kan sikkert måske også gå med Australien, men længere ind i turneringen kan det godt blive et problem, hvis man ikke har en fysisk stærk og klog, det som tyskerne kalder holzhacker, eller hvad det nu hedder. Altså en med mand, der lige går ind og sætter sig respekt. Det trækker op her i Anapa. Der kommer sorte skyer, der er meldt om tordenvejr, men egentlig kan det jo være lige meget, hvis vi tager til Samara i morgen. Og det gør vi. Afgang 18.25. Landing via Moskva i Samara 1.20. Så er der så en tidsforskel på 2 timer, så det er Danmark ikke engang vil være midnat. Men det ser vi på til den tid.